Vi ses om 20 minutter, mine damer og herrer. Vi elsker dig! Like a Rolling Stone står der her. Den kan du sætte bag på din t-shirt. Hvad siger du? Ja, men det er også godt. Men der er blevet spillet en Bob Dylan-cover i aften, som Jimmy også lavede. Så jeg synes, det må være på sin plads at lade det være ved det i det her smukke, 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 smukke forum. Men mine damer og herrer, vi er kommet til aftenens sidste nummer, og for at sørge for, at I kommer hjem hurtigst muligt, så skal jeg spille og synge det for jer. Men, siger jeg. Og der er lidt i pursen, som man siger. Og det er sådan, at når jeg er færdig med at larme herop, I kan jo passende benytte lejligheden til at enten at besøge, gå i baren eller sende brev, så vil der måske være en hel horde af benhårde guitarister, som er klar til at komme ud og give det, der hedder et ekstra nummer. Men man skal... Det er meget vigtigt, at man råber for højt på guitarister, inden at de skal flatteres. Fordi så går der futtog i den ude bagved, og det er der ingen, der ser noget godt i. Hverken i dag her, eller... Jo, det er der måske i virkeligheden. Vi skal jo gøre det med hinanden alle sammen, mine damer og herrer. Nå, men jeg spiller lige lejrebundssang, inden at der skal skrives ekstra nummer, så I tror, det er løgn. Love!
Lord knows I got a bad, bad feeling. That the lady, don't live here, don't live anymore. Det er bare sådan, vi bare gør det. Er I med på det, mine damer og herrer?